Allerød Kommune er fantastisk i alle henseender. Vi har storslået natur og masser af frisk luft. Men vi har også nogle politikere, som ikke vil stå ved deres mening, og vi mangler noget politisk mod. Det vil vi gøre noget ved i Nye Borgerlige. Stem på Jesper Hammer til kommunalvalget den 21. november.